Sådan her lidt. Jeg har fået uploadet video, jeg fik smidt lidt affald ud. Men altså, det gør altså ikke nogen forskel. Jeg smed en enkelt gammel jakke ud og to på sko. Og 3-4 stykker tøj. Jeg har 500 tøj tilbage. Så man altså skal jo ikke smide noget. Jeg har jo ikke flere 100.000 kroner. Så altså sådan nogle meget rige mennesker, de har ikke særlig mange ting, men de har altså også mange 100.000 i banken, eller flere millioner og sådan noget. Så jeg skal også tænke på, at jeg er altså på førtidspension, så begynder jeg at smide jakker og sådan noget, jeg kan bruge. Jakker, som jeg skal bruge og sådan noget, men jeg tænker på at gøre det anderledes. Jeg mangler at tømme det der skab, jeg kunne hænge de jakker, som jeg har tænkt mig at bruge. Kunne jeg jo hænge ind i det der skab. Så nu er der også mørkt over det hele, jeg kan ikke se noget jo. Så jeg kan ikke se noget på det der alligevel. Så nej, jeg kunne tømme det her skab for jakker og sådan noget. Og så kunne jeg hænge mine egne jakker, som ligger rundt omkring her, som jeg tænkte mig at bruge. Også den dag kunne jeg hænge ud det der skab. Altså jeg står ikke lige og skal ud af min lejlighed lige nu. Så der er så ikke nogen jakke, der er så en taske, to gummistøvler, en taske, nye vinterstøvler og et par gummisko, jeg kan gå. Det giver lidt mening. Denne her, det er sådan en vind-regnjakke-agtigt, så der vil jeg stadig klare den her. Så jeg har smidt en nu, jo. Det er sådan en vind-regnjakke-agtigt, man går ned i lidt regnvejr, for jeg tænker, man kan være ude i regnvejr 10 timer og trække sig. Det er sådan en, at det er sådan lidt regn, man kan gå ned og handle sådan her. Så man lige skal til Netto og sådan. Og så skal jeg gerne tage på en fejl, og ikke noget, der er en lydlås virker, og så også måske en lys. Også det, jeg har brugt til. Lidt af lommen lettere i lommen også stadig. Og bonger så også det, jeg har hældt. Det tager de der lommen lettere op her. Men det er det gamle bong her. Garanteret ligger der gammel jagt, der helt tilbage fra Lundsoft. Det her. Mange af de jakker, de er jo så 30 år gamle nogle gange. Det er fra Netto. Og det er en gammel Netto-bong her. Det er en, jeg bor her, der står i årstal 6.11.18. Det er nok 2018, ikke? En gammel bong fra 2006. november. Det var lige 2 dage efter min fødselsdag. Står der her af en, der hedder Danny. Man kan simpelthen se, der søde kassen, der hedder Danny der. Den 6. november 2018, men det var mange år siden, det var 2024 nu. Så synes jeg ikke, at jeg skulle smække den her. Så lad os bare lade den her. Den kan jeg jo gå nu. Så beholder den her jakke her. Så kan man hænge dem egentlig ikke også hele på sig. Og så fjerner jeg lige den her trøje. Så beholder min regnjakke. Det er sådan en, hvis der er så skørt regn, beholder den her. Så skal jeg på noget fat. Det er sådan en, der holder regnen ud i hvert fald. Der er så noget galt med lydlås, men det er sådan en rigtig regnjakke, man kan lukke med her. Jeg bruger den til, når der er skybrud, jeg går ud og filmer på solsky. Når om sommeren altså, så er skybrud, så går jeg ud og lader som om til drejlevejr.
De der vandtæt kamera, vandtæt på det dårlige kamera, det der. Nej, men der er sådan en rigtig GoPro kamera, kan man sagtens rende rundt om sommeren, der er helt vildt dårligt vejr og og skybrud. Det er bare gemmer det. Så er der sådan en gammel Nike, jeg bruger på folk, der kan ikke lukke. Så er der et eller andet med lynlåser. Den kan ikke rigtig lukkes, den her. Det kan ikke, der er ikke så meget sjov, der har en jakke, der er ikke noget, så tror jeg til, og der ligger lommelet også, tror jeg til at droppe den her jakke. Det er ikke så sjov, der har en jakke, men der er ikke noget. Ej, der er så en lynlås, jo, der er en lynlås i lommen. Men det er sådan en Nike sportsjakke. Altså man kan cykle ned om sommeren. Man kan cykle ned sådan her og handle og sådan. En sommerdag. Og have sin pung i lommen. Det er bare, at jeg skal kylde den ud. Så den kan ikke lukkes mere. Man smider den ud til den gamle gode Nike-jakke, som jeg er glad for. Så altså, det kan ikke lukkes, men man kan godt have en pung i lommen. Så må så bruge en anden fylder ikke så meget nu, køle den ud så og lave en ny pose. Så må den komme ind. Men der er en lynlås i lommer, det ser jeg godt cykle ned, mens den er åben. Men så må jeg så bruge, så må bruge en anden her. Det er så svært at tage sted. Så er det svært at tage sted med en jakke, når jeg ikke kan lukke. Hvis det nu blæser sådan. Så det er det der, men det gør ikke, altså gør ikke den store kæmpe forskel, der kommer med et stykke tøj og sådan. Så det her er sådan en der Nike ind også. Men altså, jeg er vant til at gemme min, fordi jeg har gået og drukket tit. Jeg har ikke haft nogen penge i mange uger, så den kan jeg jo på kontanthjælp. Så det er en X-Large, synes jeg med x. Det er en Nike også, jeg havde 3 af 3 af den, jeg har en blå en også. Så den beholder vi også den her. Det er en X-Large. Det kunne jeg jo godt have passet, hvis jeg nu ikke har taget 15 kilo på. Den skal lige vaskes, fejler ikke, og skal bare vaskes. Så at det her, jeg har gået med, så når jeg går med nu, så lidt, nu gør jeg lige den der. Den er bedre, lige sådan en, jeg bruger om efteråret, den her, tror jeg. Så der er en hyldås i lommen, der ligger der om lidt, om det er sådan en, jeg bruger, men det bruger så ikke, når der er frost, så er den der bedre, den er varmere. Så det kan godt være, at jeg passer den her bedre her. Men den anden der er, at der, der er en lille lås i lommen, så siger jeg, at min pung, den falder ud så. Den her er der også en lille lås, så skal jeg jakke med en lille lås i lommen. Så jeg kan have pung og mobil og så. Der er der den her. Der er en lille lås i lommen. Den beholder vi også, så, men altså jeg skal have jakker på til, når jeg vejer 130 og 100 kilo. Så, altså jeg skal have jakker på forskellige størrelser. Så jeg har en, der er sådan nogenlunde med en til den her.
skijakke, den er bare sådan lidt mindreagtigt. Så på nogen, jeg kan ikke rigtig passe den her. Jo, det kunne jeg, hvis jeg var nede på de der 95. Den har ikke lydlås, så den gælder en god jakke, så beholder jeg også. Nej, der er forer i og sådan noget. Så der er stadig mærke inden jeg købte i genbrugsbutik. Der er stadig mærke, jeg købte ned i Lyngby i Hovedgade. 110 kroner. Det ligger sådan en luksus genbrugsbutik. Nede i Lyngby Hovedgade, hvor de sælger mærkevaretøj og sådan nogle gode tøj. Så det var en god idé, det er en X-Large. Ja, der kan man få sådan en god mærkevarp. Det er Salomon-jakke, eller noget specielt ved den her jakke. Ja, det er en Salomon skijakke, Salomon. Eller Solomon, hvad nu det hedder. Jeg købte den sammen med den anden der. Står der også her. Salomon, Solomon, jeg kender ikke så meget, så der mangler jo nok også en hit. Der er noget her. Jeg tror, der mangler en af hætte. Så den beholder vi også lige nu. Der er så ikke nogen lynlås på lommerne, så det er jo så... Det betyder så, jeg skal til at have min pung i lommer. Men det er så en, jeg ikke kan passe. Så kan jeg lige hente dem, som jeg ikke kan passe. Men beholder det så den blå og... Og den gule, det er det, jeg ikke kan passe. Men beholder. Og det er så dem, jeg bruger til efteråret. Det er en regnjakke. Så er der mere jakke til den, vi går med nu. Det er den, jeg går med forår. Som sommerjakke, når jeg handler. Som også en lydlås i. Så den holder jeg selvfølgelig også. Nu kan jeg ikke sådan rigtig have taget så meget kilo på. Så jeg kan ikke rigtig lide at lukke nu. Så med den er så bedre, den kan jeg have på at åbne. Og så er der så lynlås i, men det er så samme med den sorte. Men nu så smidt den sorte ud. Fordi vi har det der. Så jeg skal lige tage mig 50 kilo, kan jeg sådan rigtig lige sådan. Kun halvbåden. Så ligger der et eller andet mærkeligt jakke her. Der er blevet den der arbejdsjakke, jeg købte på Harald Nyborg en gang. Som er fint nok, at købe sådan noget der. Det er faktisk fint nok. Så også lidt en god jakke. Også lommelætter her i lommen. Men altså til det også lov, det ene jeg har gået med. Nu har jeg det andet, der godt være, at vi skulle bare lade dem være der, lommelætteren. Det er sådan en arbejdsjakke, vi gør ikke noget. Så er den, jeg købte for 200, fint nok, fordi der er lynlås i. Jeg ved ikke, om det har lyttet noget. Engel. Så den beholder vi. Den mærke, der hedder Engel, eller så. Her Engle. Engel, ligesom en engel på dansk. Så. Og så er der den jakke, jeg går med nu. Det er sådan min vinterjakke nu. Der er frost og sådan noget. Nu ligger jeg alt muligt. Det er den, jeg går med nu. Det er en pølt, der er den. Her nu. Så er der sådan en vinterjakke-agtig. Det er sådan en, jeg kunne have lægget i min rødsæk. Sådan en, der er besværligere.
den vil være god til at ligge i min rygsæk. Faktisk der er kassen. Og lomme lidt i lommen. Der så desværre ikke lynlåsen. Så det vil være god til at have liggende. Jeg har mærkeligt en masse ting i min rygsæk. Der er så ikke nogen jagt, det er sådan en, ja, det var bare sådan en billig en, jo. Man kan få sådan nogle i friluftsbutik, kan man få sådan nogle vindjagt-agtigt. Sådan nogle små dog, man lige sådan, der ikke fylder så meget. Så man kan putte sammen i en pose. Nej, jeg har jo alle de der ting.